Usability. Jeg har ikke nået at lave en quiz, jeg beklager. Jeg blev meget sent færdig med slides, så den nåede jeg simpelthen ikke. Den blev skåret foran. Så jeg håber, at eksamens præsentationen den kan gøre det ud for noget, der ligner. Men i hvert fald, det vi skal igennem i dag, det er jo så lidt omkring, hvordan I så afhjælper det her brugsfejl. Der er faktisk indtil nyt om solen, hånden på hjertet. Det er de samme mitigeringsstrategier, som I sådan set, er vant til. Det vil sige, helst design. Så i en form for afbødning af fejlen på device i form af beskyttende tiltag eller et eller andet, så vi kan begå fejlen, men vi kan miste sørge for, at det ikke sker så hyppigt, eller hvis alt andet fejler, så laver noget IHU. IHU igen, instructions for use. Okay. Grundlæggende set, hvis vi undgår brugsfejl, så er der ligesom to grundlæggende filosofier. Enten så kan I prøve at lave personen om, så de passer til jobbet, eller I kan prøve at tweak for jobbet, så det passer lidt mere til personen. Eksempelvis i kirurgiske operationer, altså hvis vi har en rigtig måde at lære en operation på, så må vi jo give jer træningen til at sagt tredje fandme, som vi gør det. Hvis I har en rigtig måde at bruge jeres device på, så må I træne personen til at bruge devicet præcis, som I gerne vil have det. Men vi kunne også begynde at lave jobbet lidt om. Jeg er lidt uenig i den her, hvor meget det er jobbet tilpasning, men det kommer ned i næste. Men altså teknisk, der kunne man bruge over det her at sige. Brugende medicinske devices for eksempel. Jamen så kunne vi jo sørge for, at det faktisk indbyder til at blive brugt korrekt. Altså ikke for eksempel med gastroskopet, som vi havde med reservedele og med betjening og alt med andet. Det var pisse svært at gøre det rent. Ikke bare slå dem oven i hovedet og sige, I er fandme udulige. Jeg har skrevet til jer, hvordan I skal gøre det, og I gør det fandme ikke. Jamen så prøv at lave det om, så det faktisk bliver nemmere at rengøre. Og vi på en måde tilpasser os til personens faktiske virkelighed derude af. Ligeledes kunne man også lave en træning og faktisk være til brugeren, frem for bare at sige, nej, fandme, jeg har min eksamination, og det er sådan ting hænger sammen. Det er godt, at du ikke forstår det, men det er den rigtige måde, jeg gør det på. Så måske give det med retten i det her. Alternativt, så kan vi jo gå den slaviske vej. Altså, vi slår jo fanden over hovedet, vi monitorerer, hvordan vi bruger det, og hvis I gør det forkert, så får I et hak i tuden. Eller lave sikkerhedskampagner, og vaske hænder og permanent og alle de der ting, vi også har derude af som sådan. Jeg vil ikke sige, at en er rigtig eller forkert. Der vil også være kulturelle hensyn. Den der vil kraftigt være noget, der passer til det amerikanske marked. Det er meget sundt. Deres jobmarked nogle gange kører, kæft til retning. Og hvis ikke du fyrer efter, så bliver det fyret. Hvorimod her, der har vi sådan en mere den skandinaviske model, som sådan har sagt med inddragelse af det der, det er godt. Grundlæggende set, så kan man sige, at jeres usability design, det er et lag blandt rigtig mange lag. Og populært kaldet Schweizerostmodellen siger egentlig, at der er mange ting, der kan fejle, før vi får en ulykke. Så grundlæggende set, så vil jeg jo have nogle instruktioner, der siger, hvordan I skal gøre. Der vil være noget træning, måske der vil være nogle larmer, der siger, at det må I ikke. Og hvis alt det her det på en eller anden måde fejler, jamen, så kan vi få en sti igennem det hele, og så, jamen, så kan vi få en eller anden utilsigtet hændelse. Der kan jo ligge nogle sårbarheder, som I simpelthen ikke har opdaget, og så har det først, når vi kommer ind i virkelig verden, og så har jeg for der er alligevel én måde, vi kan komme igennem det her på. Brugerfejl, som sagt, det er bare en blandt mange, der hænder af, men altså, vi kan, hvis alt andet fejler, hvis alle de her forsvarsværende på en måde dør, få en eller anden hændelse, vi helst ikke vil have. Fukushima er et godt eksempel, altså den her atomnedsmeltning, som sådan. Der var jo nødgeneratorer, der var vægge til at beskytte mod tsunami, og der var, altså der var et helvedes masse ting. Det er jo trods alt et atomkraftværk. Når det så er sagt, så smeltede det ned. Og det vil sige, der var bare et alignment af virkelig fucking uheldige omstændigheder hele vejen igennem, der altså gjorde, at alle de her sikkerhedsforanstaltninger gik ud af eksistensen. Så, hvad skal man sige, det der egentlig er key, det er sagt, jamen brugerfejl, de bliver begået derude af. Men vi kan jo prøve at gebære dig så godt som overhovedet muligt med de her beskyttende tiltag, så at det er godt at lave brugerfejl, men vi flår stadigvæk til lysisk endelse. Vi har lavet vores design fejltolerant. Og hvordan gør vi det så? Jamen, hvis vi kigger retrospektivt, så ved I udmærket godt, hvordan vi gør det. Eller burde det i hvert fald vide på noget tidspunkt. PS, First Market Surveillance. I holder øje med markedet. I får kundeindberetninger, I får klager, I får utilsigtede hændelser serveret ved jeres bord. Så kan I finde ud af, hvad der er gået galt. Og det vil ofte indebære sådan en root cause analyse som det her, hvor I skal tilbage og finde ud af, hvad var det egentlige problem. Som for eksempel Toyota med de her dæk, der fandt ud af, at det var virkelig en træning af kalibreringspersonale, der egentlig var årsagen til, at de fik nogle dårlige dæk ud. Det er jo så retrospektivt. Altså det vil sige, I venter sådan set på, at der sker ting, og så kan I prøve at gå tilbage og sørge for, at de ikke ser igen. Prospektivt. Jamen så er det egentlig det, vi meget langt hen ad vejen skal snakke om i dag. Det vil sige, under jeres design, hvordan og hvorledes kan I hive teknikker ind til ligesom at sørge for, at vi undgår, at der sker noget, der hænder af.
HTA, som igen de sidste gang, det er et godt, fedt værktøj til det her. Så hvis I bygger sådan en HTA om første omgang og bruger noget tid på den, jamen så er det egentlig at nødvendigt at se, hvordan man siger, hvad kan du gøre her? Hvad kan du gøre her? Hvad kan du gøre her? Hvad hvis vi bytter om på det trin? Hvordan nu ledes der? Husk nummereringen, som altid med sporbarheden, det kommer mere ind senere. Derudover så har vi som altid FMEA, den bruges rigtig, rigtig meget. Design FMEA er den, vi er over i her. Der er også en produktions FMEA, der er rigtig, rigtig mange slags. Men altså FMEA, som vi tidligere har haft, skidesmart. Det, der kan være problemet med FMEA, det er, at vi tager udgangspunkt i en fejl, og hvordan den opstår. Og der kan jo godt være, hvad skal man sige, to systemer, der på en eller anden led kolliderer. Og kollisionen sker egentlig, fordi der er to systemer, der fejler i samråd med hinanden. Det opdager en FMEA typisk ikke. Fordi der tager I egentlig fat på de enkelte komponenter og siger, hey, hvis den er komponent fejler, hvad sker der så? Hvis den er komponent fejler, hvad sker der så? Så der har vi ikke helt så meget af de der, hvad skal man sige, clashes på med til den. En PHIA gennemgår ikke så meget her, men den kræver ret meget af, hvad skal man sige, dem der gør det, så det vil være nogen, de hiver fat på nogen, der ved noget om det her, der skal lave det her. TAFE, det er lidt det samme. Den er også god, det er en task analysis for error identification, men igen, det kræver altså, man ved, hvor meget man laver. Så er der en forholdsvig-analysen, det var egentlig den her med, vi har en fejl, hvad var det egentlig for nødvendige betingelser, der gjorde, at den her fejl kunne opstå, hvordan kunne vi eliminere nogle af de der root causes, altså bilulykker, var det for høj hastighed, var det en drunk driver, var det dårlig sigtbarhed, var det dårlige bremser, eller hvad fanden ved jeg, og så kan man jo gå imod, hvad man nu kan gå imod derindfra. De findes derude af. Grundlæggende set, så ligner det meget det, I kender fra 14.1, nu den her plukket fra FDA, men igen, jeg synes, den kollerer egentlig godt med 62.366. Så igen, brug specifikationen første omgang. Find de farerelaterede hazards, som er relateret til brug. Find, hvad for nogle kritiske opgaver I har, så gennemgå HTA'en og finde ud af, der lige der. Hvis ikke den bliver gjort, så er det fandme ud af skide. Det er lige der, der er problemet. Så sørg for at imødegå problemet på en eller anden måde, med risikokontrol og risikomedikering, og validere det. For at skulle tjekke, at det faktisk virker. Så er vi nede på risikoniveauet og ser deres tal. Det er det samme kriterier, I er vant til at bruge fra det fysiske design som sådan. Hvis ikke de er, så kører vi dem igen. Hvis de er, så skal vi lige tjekke på, om nogle af de der tiltag, vi lavede, og sagt, hey forresten, der er lige et ekstra trin, du skal trykke ind der, og der er et ekstra kontrol der. Har det måske noget for andre farer? Hvis ikke det har det, fint, så skal vi dokumentere hele lortet, for det er altid det, vi får. Igen, plukker fra den FDA-guide, som I har læst. Det ligger meget godt ind i 62.366. Use specification 5.1, UI characteristics related to safety 5.2, 5.3 og 5.4, der skal vi have de her hazards og hazard related use scenarios, og den afsluttende del af standarden omhandler, hvordan I evaluerer jeres design. Så det passer rigtig godt. Lidt på samme måde har jeg gennemgået det her, altså use specifikationen det er 5.1, så skal vi lige huske, at 5.5'eren omhandler, hvad for nogle af dem I skal have med i summativ evaluering. Det skulle være grund til, hvorfor vi fik udladet nogle af dem, men det kunne jo godt være nogle af de der lidt spøjse, kuriøse, ikke så sikkerhedsrelaterede nogen, at I skar dem væk. Og så kommer vi til opgave brugsfejlanalysen, den del vi har i dag, altså hvad for nogen, der kunne give brugsfejl ved to safety, hvad for nogen forudsigelige hazards og hazard association I kunne få, og hvordan de så indspiller I brugen af devices, use scenarios, så use cases og use scenarios. Og ud fra alt det her analysearbejde, så laver I selvfølgelig en UI-specifikation, som vi også vender tilbage til det senere, og så kommer igen planlæg, lave en formativ og lave en summativ evaluering i jeres design. Som altid, det I består på, det er dokumentationen. Ganske enkelt. Det er det eneste, I kan fremvise, og det er også det, som standarden foreskriver sig, hvordan vi viser, at vi har gjort det her, men det gør I ved at fremvise dokumentationen for, at I har gjort det. Så I skal have jeres user interface i evalueringsplan, både i form af formativ og summativ planlægning. Så kommer selve implementeringen af jeres UI design og jeres formative evaluering undervejs, hvor I skal beskrive, hvad har vi brugt, hvordan har vi kontaktet markedet, hvordan har vi spurgt, og endelig kommer jeres summative evaluering. Noget af det første, I skal tage fat på, vi så tidligere sidste gang den her Novapet Echo, det er jo at ligesom være tydelig i form for i henhold til jeres navngivning. Den her, det var også beregnet til brugeren, så der har vi jo ikke alle mulige identifikationsnummer på. Men det ville jo være en god idé internt at have det, så I ligesom kan henvise selv og sagt, hey, det her. Når I laver noget use, når I laver noget risikomitigering inden for den her, jamen, som altid sørger for at traceability på plads og sagt, hey, det har noget at gøre med den her dosindikator. Det har noget at gøre med
den her dosis snap, det har noget at gøre med, hvad ved jeg. Så henviser jeg det præcis med et nummer. Godt. Hvad kunne være krav for eksempel? Jamen, vi havde den her ven Christine tidligere, hvor vi kom til at sprøjte medicament ind i rygmarven, og så jeg skulle ind i rygmarven, skulle jeg ind i blod over. Og hele issueet der, det var jo sagt, at de lignede hinanden på en fucking prik, de her to sprøjter. Så hvor er IHTA-regi? Jamen, du kan så være et eller andet, nu er det tilfældigt nummer, jeg bare finder på her. Men 2-4 for eksempel, forbind sprøjten med IV-kateteret. Sørg for, at det ikke kan forbindes forkert. Det ville være det bedste, igen, så har vi ændret designet og sagt, at vi kan altså ikke forbinde den forkerte sprøjte til det forkerte stik, for det er to forskellige stik, der bliver udstændige. Man kan også have nogle mål, altså 90% af patienter skal kunne indsprøjte insulin på 60 sekunder eller et eller andet. Som altid så er det en god idé, at I ligesom er ret tydelige i forhold til jeres krav, så I ligesom også har mulighed for at teste jeres krav. Den klassiske, og det er også den, jeg ser bachelor-projekt, er rigtig, rigtig hyggeligt. Vi skal have et intuitivt program, der er let at bruge. Og sådan, ja, der er en måde at gå imod det, men jeg ser sjældent i hvert fald, at de går ind og tester det på den måde. Men det er bare, den er svær at acceptere på en front. Til en summativ evaluering, der vil man ofte bruge en formulering, det vender jeg tilbage til at se det, men ofte en formulering som den her, og sagt, at alle skal kunne bruge det her device uden ligesom at forårsage død eller alvorlige skader. Hvis I brugte en lidt mere procentagtig tilgang, så kunne man meget ofte stå og sige, at 90-95% af brugerne skal kunne bruge det her korrekt. Og det er bare det, der er skidt ved den måde at formulere det på, er at I tillader 5% ikke bruger det korrekt, og I endelig tager stilling til, hvad må I acceptere det, der ikke bliver brugt korrekt. Det vil sige, 5% er redderne mod 3% med jeres device, det vil jeg synes, I tillader, hvis I bruger den approach. Og det er dårligt, det samme. Kan vi acceptere, at 5% af brugerne laver et fejltryk i en menu, men går tilbage og korrigerer det skønt efter? Ja, det kan vi godt. Så en procentskala her vil være dumt, det vil jeg nærmere sagt. Der er nogle fejl, vi simpelthen ikke kan se, og vi ikke accepterer. Så for eksempel en UR-specifikation til en ildstationsmåler som den her. Jamen der kunne der være noget med at sige, at det spade skal kunne aflæses mellem 20 og 40 cm afstand. Det skal være forsinket 2,5 mm for at undgå skader. Højden på cifrene skal være over 8 mm, fordi det har vi sådan regnet os frem til at sige, at det betyder altså, så kan vi se det her. Det er der ikke med der, som jeg havde efter, jeg lidt havre gange på, det er altså, at skal man kunne se det her med eller uden briller. Eller kontaktlinser, eller hvad det nu skulle være. Og det skal vi selvfølgelig overveje, det vil også afhænge af genbrugssituationen af det her til hjemme, borgere i hjemmet osv. Så skal I nok acceptere, at nogle af dem vil altså have sygt handicap. Til gengæld er det også ret tæt på, og det vil så betinge lidt af, hvornår er vi nede på den her størrelse. Hvorimod, hvis det var sundhedspersonale, der skulle tjene det her, så kan I godt forvente, at de kan se det nemligt, trods alt, når vi kommer ind til operationen. Og det kunne være, at der skulle være et eller andet symbol for et eller andet lavt iltniveau, når den under brændselvdelingen på selve brugerinterfacet. Så det den slags specifikation, der skal være på f.eks. det spade. Så det er et eksempel på en UI-specifikation. Okay. Overordnet set i brugsfejlsanalysen, hvad er trinnene? Jamen det er overordnet set de her 10. Jeg har 20 stjålet dem fra et kursus, jeg var på med Nick Bradley fra det, der hedder Burgo, som udbyder kurser gennem medieindustrien. Jeg har lavet et link her til den her, der skulle have sat interesse i det. Der er et hav på kurset. Alt, hvad jeg har omgået her i, det har jeg lige fået gennem kurset. Den var igennem andre steder. Men altså, det er 2-3-4 dages kurser, man plukker, og de koster sådan 15-18.000 stykket. Der findes kurser i 13.80, der findes kurser i 14.71, der findes kurser i hele året. Så det var, hvis I skulle have en karriere inden for det her, så er der et link til et godt sted at søge på sådan en kurs der. Men grundlæggende set, starter man HTA. Starter der ret tidligt på en visibility rapport, så I ligesom får kortlagt jeres HTA på det i det der. Gennemgå den for at finde brugsfejl, og husk igen, hver eneste trin, I har den, der kunne også ske flere brugsfejl. Det er ikke bare én fejl, der kan gå til hver trin, der kunne holde flere. Så klassificerer dem i forhold til den skala, vi brugte til sidst. Altså er det her en perceptionsfejl, er det her en vidensfejl, er det her en aktionsfejl, eller er det her en violation, I tænker på her. Find også ud af, hvad er årsagen til, at man begår den. Så kommer vi ned på det sædvanlige risiko for skade og konsekvens, altså hvor alvorligt er det. Fuldstændig analog til RPN, så bruger man herinde et RI-nummer. Det er egentlig det samme, hvor man bruger RPN her, når I skal også gerne gøre. Det er det samme, det er hyppighed gange alvorlighed, som så vanligt. Så kommer vi til, hvilke risikokontroller I vil sætte ind overfor. Er det designændringer, er det træning, er det instruktioner, er det advarsel, alarm, eller hvad det er, ved jeg. Så skal I vurdere, om I er i mål med jeres risikokontroller. Så skal I prioritere de brugsfejl, I har fundet heroppe af, typisk efter risikoscorene, sagt de alvorligste, dem kigger vi på først, og så går vi til dem nedefter.
Og så skal vi selvfølgelig løbende via PMS monitorere, om vi har styr på vores design, om folk virkelig fucking bruger det forkert derude af, eller hvad sker. Her er et eksempel igen med Vind Christine. Her er en use error and failure note type. Det er det her, der sker. Man klassificerer dem efter et schema, som kommer lige 2 sekunder. Her var den her task i HTA typisk. Der burde jeg faktisk nok lige været et link over til en HTA, så igen, husk sporbarhed i det her. Så det var HTA. Bare. Her er det galt. Hvad er cause? Jamen her er en konventionsfejl. Nærmere specifikt, så er det opmærksomhedsfejl. Hvad er konsekvensen? Jamen primært, så får vi givet den forkerte medicament i årene, og sekundært, så får man den her sygdom, som næsten altid er dødelig. Det betyder altså, severity på en 5-punktsskala, den er oppe i en dødelig ende, så det er en 5'er. Probability, hvor hyppigt er det her, hvis vi har en attention failure med et design, der er så skide åndssvagt, så at vi selvfølgelig kan tage vores indkommen. Det er nok forhold til hyppigt også, så det vil sige, at vi får et risk på 3,5, altså 5. Hvad kan vi gøre for at undgå det? Nu har jeg skrevet training i FU her. Det er skidt, som sådan, som Dagli har sagt. Designændringen kunne måske være bedre, så det vil også være et approach, man kan skrive på der. Så det ligner meget, hvad skal man sige, den I er vant til, som sådan går ud af. Men altså, det vil sige, det her det var hazard, eller hazard situation, på træeren. Her havde vi UI characteristic, altså det var egentlig forbindelsen af røgten, undskyld, til indstikstedet. Og her har vi et input til at sagt, hvilke for nogle af dem her skal vi igen i simulativering til slut, og sagt, hvor hyppigt vil det her ske? Hvad sker der op og ned til det her? Og der vil typisk gå efter den risk index og sagt, de høje af dem her, dem skal vi altså sørge for at afdække, at de sker ikke særlig hyppigt. Jeg sagde før, at der var alle mulige koder, man kan komme på. Det her det er sådan typisk, man kan bruge det her. Det vil sige, var det her et planlægningsspørgsmål? Det vil egentlig sige, at vi havde en plan, men det blev fuldstændig ignoreret, eller det var en forkert plan. Det var den korrekte, men det var sådan hele situationen. Den var for sent, for tidligt på den. Den blev gennemført i den forkerte orden. HTA for eksempel igen, der laver de her planer, og der siger, hey, hvilken rækkefølge skal vi køre i, osv. Så har vi noget plan at gøre, så er der nogle koder her. Har du gjort en aktionen? Det var noget, I gjorde for længe eller for kort. Det var noget, I gjorde i det forkerte tidspunkt. I drejede måske den forkerte vej. I gjorde for meget eller for lidt. I kunne gøre alle de her forskellige ting. Så der har man bare forskellige kategorier, som ikke på selve aktionen. Så har vi noget check. Hvis jeg har checklister, det er lige at sagt, har man lavet dem? Har man ikke lavet dem? Har man lavet dem forkert? Har man lavet dem på det rigtige objekt? Forkerte objekt? Eller hvad ved jeg? Retrieval, hvis I handler om, at I simpelthen ikke indhenter informationen. Altså det vil sige, at den står fandme der på, men vi får aldrig indsamlet den. Eller vi får noget forkert, eller vi får ikke nok. Hvis det er fordi, I har lavet forkert valg, hvis det er fordi, I har lavet forkerte kommunikationer osv. Så der er bare en række koder, man bruger derude af til at sige, hvad er det noget, vi kigger på derinde af. Og ideen er selvfølgelig, at ligesom skal hjælpe til at lave de tiltag, der skal til for at fjerne den her ernæring. Altså hvis det er en checking, der er midtet, så måske lave en checkbox eller et eller andet. Eller det, eller en checklist, eller træning, eller hvad ved jeg. Severity, probability, dem kender I, så jeg vil ikke bruge så meget tid på det som sådan. Men her har vi så valgt en kvalitativ skala, jo på en eller anden måde sagt igen, katastrofal, død. Et negligible, ja, vi bliver lidt ulejligt, og der kommer måske en eller anden form for rødme, eller hvad ved jeg, eller andet, men det er også det. Probability, highly likely eller highly unlikely, og så er skridt den ind. Så lidt det samme som altid, og igen, I må finde på jeres egne, hvis ikke I synes, at de er gode nok. Godt. Så kommer selve planlægningen af testene. Som udgangspunkt, så skal jeg have et overblik over jeres projekt, altså hvilken baggrund er I på, hvor er vi henne af. Igen, husk, vi kan skalere op og ned på usability effort i forhold til jeres design. Hvorfor vi overhovedet udfører det, så skal vi have et eller andet studiedesign, det vil sige, hvilke deltagere, hvilke miljø og udstyr kræver det, hvilke opgaver vi gerne har udført. Skal de have FU og træning, altså instruction for use og træning, hvornår skal de have det, i forhold til, hvornår de udfører det, som sagt, helst en tidsperiode fra de har læst det, til de faktisk skal udføre det. Nogle procedurer for, hvordan I gennemfører det, hvilke målinger og analyser vil I udføre, hvad for nogle kriterier og testplaner har I. Så altså husk lige igen, ved hvad det er sagt, vi har en gravspæk, vi har en skriptest, det skal også ligge i det her. Så kommer der rent logistik. Hvordan rekrutterer vi? Hvor gør vi det henne af? Hvem spiller hvilke roller i hele testen? Og så er der noget bilag af studiematerialer, selvfølgelig samtykkeerklæringer for dem, der deltager. Baggrundsinfo, beskrivelse af studiet, evaluering af det hele osv. Det står der noget om i 5.7.1 og 5.7.2, hvor der også står, ligesom, at planen skal indeholde formål, som sagt, tilsigtede brugere, brugsmiljø, de anvendte metoder, den del af UI, som vi evaluerer,
hvorvidt igen I har dokumentation og træning med osv. Hvis I skal have træning med derhen af, så skal I sikre, at I leverer træningsmaterialet, at det er tilgængeligt. Hvis det var materiale som sådan, hvis det var træningen, altså fysisk uddannelse, så skal jeg sørge for, at det selvfølgelig kan jeg gøre. Så er der grupperne. I det her tilfælde så er der tre grupper. Det var noget med Parkinson i det her tilfælde. Så vi vil gerne have nogen, der har speciale i Parkinson. Vi vil også gerne have nogen, der er lidt dygtige inden for feltet, det vil sige nogen, der er mindre end lidt også erfaring, som sådan, for ligesom sikre, at alle sundhedsprofessioner lige bliver for erfarne, de har de gode deres device. Hvis det er patienterne, der på en måde havde en rolle i det her, jamen, så skal de have haft træning af sundhedsprofessionelle. Over 65 år, de skal være mentalt og fysisk stand til at gøre det, og vi vil også gerne have nogen, der er lidt erfaren inden for det her felt igen. Plejer og familiemedlemmer, 50% under 18 og 55, 50% over 65, typisk er Parkinson og ældre sygdomme, så vi vil gerne sørge for, at vi i hvert fald får vægtet, at de ældre de også er med. Mentalt og fysisk stand, minimum, igen, træning med under 1 års erfaring. For at I kan gennemføre det her, vil kræve det minimum 5 inden for hver gruppe. Det vil sige, rekruttere nogle flere, for at være sikre på, at vi har i hvert fald 5 som minimum. Så det vil være en planlægning til at sætte de tre grupper, vi skal ind på, og det her det er vores kriterier for, hvordan vi har udvalgt dem. Det skal ligge i planen, hvordan I tænker, at gøre det her. Og selvfølgelig, det skal på en eller anden led ligge i kortene og sagt, hvorfor de her valg. Altså hvorfor er det, at de kigger på uerfarne, hvorfor er det 65-årige osv. er et kriterium herinde af som sådan. Så kommer testrapporten, og den har jeg faktisk indgået lidt tidligere, igen ved henvise til FDA, der havde den der tabel A1, som jeg viste for et par gange siden, tror jeg. Der er en her en god gennemgang af, hvad der er der i. Men overordnet set, en sammenfatning, executive summary, så hvad skal man sige, ledelsen også kan læse og forstå jeres rapport, uden at skulle læse samtlige sider, I skriver. Institution, metode og stater, det vil sige data på deltagerne, deres præstationsevner, hvilke use errors eller næsten use errors eller abnormal brug har I set, hvor lang tid tog de om opgaven, blev de udført overhovedet. Det kan også være subjektiv data, er noget som de siger undervejs og sagt, hvorfor fanden er den ikke rød eller grøn, eller hvorfor er den rød eller grøn, vil jeg stå og sige, jeg kan ikke se det, og så videre. Så er der kommet rådata og nogle studiematerialer på som bilag. Det var selve planlægningen som sådan. Og så kommer vi til de formative usability tests. Nu kan jeg stille spørgsmål til jer, hvornår udføres de formative? Og det vil også være klassisk spørgsmål. Hvornår udføres de formative i forhold til summative? Hvad? Det er den endelige test. Hvad er den endelige test? Den formative. Nej. Den summative. Ja. formative test, det vil være alle de her subjective tests, de har fået undervejs her. Der på den måde skulle guide lidt på vej, altså hvad er op nede på det her, har de en konsekvens for jer? Nej, ikke en skid, men de bruger selvfølgelig noget, i hvert fald for mig til at sige, hvor har der været emner henad, som vi simpelthen ikke har styr på, så I kan brush op på dem og sagt, der er lige et spørgsmål her, vi skal ikke noget dybere. Summativt, det er jeres eksamen. Så det er den, der kommer til sidst, det er den, der egentlig betyder noget. Vi har tidligere haft det her med low-fi, high-fi, fidelity-tests, altså low-fi igen, det her mock-ups, papirudgaver, papkasser, whatever, og det er fint. Igen, I skal lave alle de test hele vejen igennem, lav det hurtigt og billigt, hvis I er udgangspunktet med 3D-print. I dag er jo en skidegod metode til lynhurtigt at printe et eller andet og se, om det dur eller ej dur. Men ellers skal I løbende evaluere under jeres udvikling, og det er så formative tests, ikke summative tests, der kommer løbende derhen af. Vi kan enten begynde at tage brugere med lige fra starten af, vi kan også gå til expert usability, så er det heuristisk evaluering som sådan. Og så har vi nogle blandingsteknikker, der sådan ligger lidt hen over vandene, men den kommer til det lidt. Ja. I vil bruge dem alle sammen hen ad vejen, men altså der er forskel på, hvor dyre de er, så typisk så vil man starte med at gå til ekspert og sige, er der noget, du kan fortælle mig omkring det design, jeg bør være opmærksom på? Så kan vi begynde at lave nogle kognitive gennemgange, og så kan vi sådan efterhånden begynde at lave os formative og summative. Det vil stå heroppe af, den fik jeg ikke plads nok til at få den ind, men summative det er sådan endelig, men nu er jeg også en formativ del i BT. Heuristisk evaluering. Jeg har prøvet at finde en god definition på dansk, jeg har simpelthen ikke nået i mål med det, men det bedste, jeg kom ud på, det er, hvad skal man sige, hvis I spørger eksperter, læger, eller hvad nu den skulle være derhen af, hvorfor gjorde du det her? Så vil de meget ofte stå og sådan væve lidt, og sådan, jamen, så hey, det er sådan, det er. Det er den sygdom, hun, han har. Jamen, hvorfor? Hvilke kriterier har du brugt? Er det feberen? Er det højden? Er det vægten? Er det hvad har du gjort? Jamen, det er billedet. Altså, det er det samlede billede. Det er lidt svært at forklare. Det er en heuristik.
Altså det er på en eller anden måde noget, der er tillært. Det er derfor, det her det er ekspert at sige, så det er egentlig nogen, der ved en fandens masse omkring usability, for at sige, det der duer ikke, der er et galt, der er et problem her. Så der er nogle usability-bilder, man kan bruge. Jeg har lavet link til første del af dem, der leder efter. Men typisk så vil eksperten simpelthen bare kigge igennem og sagt, jamen så er der brugt gode teknikker derinde af, så vi ligesom kan hjælpe brugeren med at sige, jo, forresten, jeg har begået en fejl. Det var derfor, jeg begik en fejl, og jeg kan godt komme ud af fejlen. Så er der noget omkring synlighed, status og hvilke aktioner er konstante, og vi skulle meget gerne nå en lille øvelse til sidst i dagens emne, hvor I arbejder lidt med det her. Typisk så går I ikke til en, så går I til over tre i hvert fald, der kigger jeres design igennem, og så kommer hver deres input på det her. Så vil I igen få en anden tilbagemelding om, hvor alvorlige jeres problemer er, og så vil I gennemføre alt det her før, igen det tidlige spektret, det her før det formative vurderinger, og så begynder at kigge lidt på alle de her problemer. Og det skulle gerne give input til jeres brugsfejlsanalyse og sige, hvilke brugsfejl skal vi fandme have undersøgt? Hvor er vi henne i der? De kan også bruges til at kigge på brugermanualer. Det er jo også forpligtet til. Kan folk faktisk læse og forstå og trække den nødvendige funktion ud af jeres brugermanualer? Det skal I faktisk teste. Det er der lavet link til også her noget af IFDA, der siger, hvordan vi skal kunne bruge det der. For eksempel kunne det være sådan noget som det her. Det her det er et rent kosmetisk problem. Det er Moskau-regi noget i, på KUT-niveau. Altså, hvis I kort tid til det, så kig på det, men altså, whatever, det er ikke det, betyder noget. Og den alt afgørende her, er jo så, at det her er kritisk. Det skal I fandme, men det er absolut must. Hvis ikke I laver det her, så kan I smide det meget. Og så kan vi bare skala det imellem. Det er typisk den skala, man kører efter der. Eksempel. Det klarer jeg simpelthen ikke fået testet mine, hvad skal man sige, animationer, men nevermind. Godt. Her er et eksempel, som nogle af jer måske har været i nærheden af. Gravitetstest, ægløsningstest, hvis man vil blive gravid eller er blevet det. Der skal man kunne aflæse og sagt, hvad er status på det her. Og for eksempel har man meget ofte en streg her, der ligesom siger, hey, vi er igennem. Typisk så tisser man på den her ende der, og så kommer det op igennem. Grunden til, at man har en streg der, det er også et usability spørgsmål, fordi det betyder, at urinen den er kommet hele vejen herop. Så er tiden i orden, så er det okay. Nu kan vi aflæse den. Hvis man begynder at ja, bare tisse på den og aflæse den, og der ikke kommer streg deroppe, jamen, så kan det godt være, at urinen overhovedet ikke er noget at komme op til testfeltet. Og så kan jeg jo sådan lidt aflæse, hvad fanden I har lyst til. Det kommer ikke til at afspejle virkeligheden. Så det er for eksempel et usability problem der. Så er der, det der det er jo minus, og nu kan I ikke se det her, men der står plus her nede af, det betyder, at man er gravid. Kunne man friste til at tro, at det var forkert, men det kan man godt nogle gange lave med sådan en rille med et lille spor dernede efter, så hvis det sådan ligesom er præget med noget, der sådan ligner negativt til at starte på, så kunne det godt være problem. Altså, det ved jeg ikke. Så det er egentlig det, der fører tilbage til design som det her, at man kan sige, hey, der er altså problem med tegningen med det her, der kan være problem med synligheden, hvis der er sådan et eller andet, der sådan default er minus, at man så på en eller anden måde kommer til at tro, at det er minus, hvor det egentlig er plus. Kognitiv gennemgang. Det er egentlig noget, vi tager udgangspunkt i jeres HTA. Og så kigger vi en vare på det her trin. Og det vil typisk være, hvor vi prøver at blande, hvad skal man sige, nogle designere og nogle brugere, som gennemgår de forskellige trin dernede efter. Og så prøver vi at stille nogle standard spørgsmål i forhold til, er det sandsynligt, at vi gennemfører den her opgave korrekt. Så i det første omgang forstår brugeren, hvad det er, det vil have, det skulle gøre. Kan man se, at den er tilgængelig? Lige her der er der faktisk en del af jer, der fejler typisk på software-siden, fordi I meget gerne vil, hvad skal man sige, skjule knapper, hvis man ikke må trykke på dem. Det er jo i princippet fint nok, så kan man ikke komme til at trykke på noget, man ikke må trykke på. Men man har overhovedet heller ikke en anelse om, at den kommer på et eller andet tidspunkt. Hvis det er et eller andet, der kommer flyvende ind fra højre, fordi I kan ikke se som default, at der overhovedet er en mulighed for at trykke på den knap på et eller andet tidspunkt. Så det kunne måske være bedre at bare disable den. Altså, jeg kan ikke trykke på den, men jeg kan godt se, at den er der. Jeg kan godt se, at den kommer i flowet, men jeg kan ikke gøre det ude af kontekst. Så det første, du har forstået, det næste, du har set, så kommer en sidste. Vil man vide, hvordan man skal udføre den? Kan man afgøre, om man har udført den rigtige, det vil sige, giver en eller anden form for feedback på og sagt, ja, du har trykket den rigtige knap, ja, jeg har forstået, hvad du har gjort, jeg er i gang med det. Og kan man se en eller anden form for fremgang i forhold til det overordnede mål? Altså har I en eller anden progress bar, eller sagt, det her er 3, 1, 5, 2, 5, 3, 5, 4, 5, eller sidder I bare trykker og trykker og trykker og trykker, og I fatter ikke, hvad fanden I laver, og der sker intet i forhold til jeres opgave, som sådan følger I i hvert fald til brugere. Så er det ikke så meget. Så har man igen et par skalaer, man bare fyrer af her. Task, succes, succes.
whatever. Sandsynlighed for, at det går godt. Ja, rigtig stor. Nej, meget ringe. Skal det imellem. Så kan man have nogle problemtyper, der siger, hey, er det her brugerens erfaringsniveau eller vidensniveau? Er det her, fordi kontrollen på en eller anden måde ikke var synlig? Har det noget at gøre med tekst eller ikon? Har det noget at gøre med sekvensen, eller er der ikke noget problem? Så det er også nogle ting, I kan fyre efter det derudaf. Så for eksempel, og det er helt konkret fra den virkelige verden. Hvis vi har en sprøjte til diabetikere til at trække blod ud med, og vi skal teste det her blod, så sidder der meget typisk en nålekappe hen over enden her. Hvis vi nu går den gennemsigtigt, som det er, hvor man ikke helt så... Det var mere grælt end den her faktisk, men det var en, der var fuldstændig klar, der sad hen over nålen. Og det viste simpelthen, at folk de fandme forsøgte at tage det her, og så prøvede at gætte ind i armen og sige, hvorfor fanden, det duer ikke. Og det er fordi, man har valgt en gennemsigtig kappe, så løsningen den er jo lige til højre benet, og så igen for vandet, hvorfor skal man være gennemsigtig? Det er ingen grund til at lave den ikke transparent. Så vil man være i stand til at opdage, at aktionen, funktionen er tilgængelig, altså det vil sige, at der er en ting, der skal fjernes? Nej, fordi man kan se, vi kan opdage, at den er der. Hvis jeg nej, der er kun meget ringe chance for, at vi går igennem her, det bliver en 2 år. Hvorfor? Jamen, fordi nålekrappen er gennemsigtig og meget svært at se. Så det vil sige, at problemtypen er egentlig, at den er hidden, den er væk, vi kan ikke se den. Så aktionen, jamen, det er selvfølgelig at gøre den ikke hidden, den gør den synlig, det vil sige, at give noget farve. Så har vi Thinking Loud. Det er ifølge Jacob Nielsen, som er lidt af en guru inden for usability design som sådan, absolut den bedste inden for usability. Jeg har lavet et link herude til, hvorfor han siger, at det er the number one usability tool overhovedet. Men grundlæggende set, så handler det egentlig om, at I laver en opgave, eller okay, I laver ikke en opgave. I sætter brugere til at lave en opgave, og så siger I ting, mens du taler. Så de siger her, så skal jeg være sikker på, at motoren kører, så jeg trykker her, og så tror jeg, at der er noget galt her, så jeg trykker her, og så skal I stå og tale og tale og tale. Det er ikke altid, de gør det. Så meget ofte, så skal jeg så prompte dem rimelig kontinuerligt til at sige, hey, hvad er det, du gjorde der? Hvorfor gjorde du det? Hvad er hjælp dem på vej og sige, hey, tag. Men det kaldes lidt polemisk, lidt vindue til sjælen, og sådan, det er egentlig der, hvor I finder ud af, hvorfor fanden gør de det der? Og det fede ved den, det er, at den er billig, den er rimelig robust og fleksibel, altså I kan gøre det mange, mange procedurer, så bare sæt bruger til at bruge den og forklare, hvad det er, de tænker, og sige, hvorfor fanden trykker du der? Måske ikke lige med de ord, men altså, I kan jo godt sidde som designer og sige, det er fuldstændig fucking åbenlyst, at du trykker der, der og der, og så ser I nogle brugere, der trykker derovre. Hvor fanden trykker du der? Prøv at få noget funktion omkring det. Noget af det her, det er gennemgået i, jeg synes, absolut min yndlingstitel på en videnskabelig artikel nogensinde, som handler om how to kill patients through bad design. Det var faktisk et EPJ-system, som Jacob Nielsen var involveret i og evaluerer på, og meget lige, hvad hedder det, sundhedsplatformen på Sjælland. Altså det var sådan et system, der var lavet så, at man skulle sådan 20 skærme igennem huske, at der var et medicament derhen af, og så skulle man 20 skærme frem, og så skulle man tage sted ind i en ny skærme. Og på den måde var der bare 20 forskellige ting, altså sådan en fandt vi her i system, der bare gjorde, at vi kan dræbe patienter. Blandt andet for eksempel et prædefineret niveau, der er 20 gange højere, end hvad man burde gøre, fordi det var standard niveau 500 mg, det er det, vi vælger per default. Og det er bare, jamen, i nogle medicamenter, så er det dræbende, hvis du giver 500 mg, så det er bare et dårligt standardvalg. Den er meget læseværdig, hvis I skulle have lyst til det og kigge nærmere på det. Så sagde jeg før, at det her med intuitive designs og så videre, det er det, jeg meget, meget ofte ser, at I vil have så lækkert intuitivt program, altså, hvordan fanden vil måle det? Det her, det er den måde, hvis I vil skrive de ord og så videre, så er den her måde, I kunne gøre det på. Det er learnability. Det handler om her, det er en ting, der sætter bruger til at gøre opgaverne igen. Husk altid, det er repræsentative brugere, der udfører repræsentative opgaver i et repræsentativt miljø. Så det er ikke bare en eller anden skrivebordstest som sådan, det skal være noget, der ligner virkeligheden. Men ideen er egentlig, at vi sætter de her to grupper til at kigge på et eller andet produkt. Hvor lang tid tager det så at udføre jeres opgave? Første gang? Anden gang? Tredje gang? Fjerde gang? Femte gang? Hvis I er så grundige som det. Og så kan vi se umiddelbart hernede, at vi har et eller andet produkt. Oh, det ser ud til, at vi lige er været en tand sværere faktisk at finde ud af til at starte på. Det tager lige en brøkdel mere tid til at starte på. Men allerede anden gang, så er vi meget længere ned tid, tredje gang, stadig længere tid, osv. osv. Det er altså umiddelbart, så ser det ud som om ord måske godt kan være svært at gennemskue til start på, men det er faktisk fucking nemt, når man først har gennemskue systemet. Hvor med P'eren tager det længere tid om det. Nu er det her små ting, trods alt, der er kommet derud af. Men det der, det kunne vi for eksempel bruge til at evaluere et design versus et andet design. AB-test, som det også kaldes inden for softwareverdenen, og sagt, jeg har den her måde, eller den her måde at gøre det på. Hvad er den bedst? I prøver at få nogle data på det.
Igen, et link til en yderligere artikel, hvis I skal bruge for det. Så det her, det er time on task, eller hvor lang tid det er for at løse en opgave. Og igen, gentag den 3-5 gange. Yes, lad os holde en pause her, før vi hopper ind i den summative evaluering. Okay, vi er nået til de summative usability test, også kaldet den endelige eksamen, og jeg viste jer tidligere et billede af det her situation, for eksempel, som er netop en summativ usability test af en læge, der skal betjene noget, eller anestesiolog, som skal betjene noget anestesiudstyr. Det er igen formålet at sige, at jeres intended users, de kan udføre de opgaver, I gerne vil have evalueret. Igen, I har jo selv valgt, hvad for nogen I gerne vil eksamineres i. Altså, I vælger selv, hvilke kriterier det er, hvilke use scenarios det er, I skal have fokus på i jeres summative evaluering. Det er klart, I kan blive underkendt, som altid, at der kommer nogen forbi og kigger på dem og siger, nej, det er ikke helt fandme godt. Lav om igen det der, det er ikke godt nok. Så selvfølgelig skal argumentet i orden, som altid, men det er jo egentlig jer, der vælger, hvad for nogle scenarier det er, I skal simulere. Så det er at validere om hvad skal man sige, behovet er udført. Hvornår? Jamen det er det absolut sidste. Altså det vil sige, det er det færdige markedsmodne device, I kigger på. Det er ikke et low-fi prototype, I kører igennem her. Det er det endelige device, I får lavet på her. Fokus er på farerelaterede brugsscenarier. Data, jamen både hvad skal man sige, objektive data, hvor I siger, hey, 60% af brugerne skal gennemføre inden for 60 sekunder, eller hvad det nu kunne være. Ingen nye brugsfejl vil blive opdaget. Det er klart, at man ikke vil patienter hjælpe. Men det, der også er vigtigt, det er, at I må ikke finde noget, hvor I siger, for fanden, det vidste vi simpelthen ikke var et problem i vores device. I må gerne finde brugsfejl, I har haft igennem formative og sagt, vi ved godt, det her det sker. Sandsynligheden er rimelig ringe, men det kan ske. Alvorligheden, what the fuck, du går en skridt tilbage og laver den om, og så er det fint. Det må I gerne få en summativ, det er der ikke nogen krav til, det er okay. I må bare ikke opdage nogle fejl, som I fandme ikke troede var der. Teknikker, jamen det her det er altid brugerbaseret. Så det er ikke noget med en ekspert, der gennemgår osv., det er tests baseret på brugere. Så der er ikke noget rafler om den video, vi så der, det er lige præcis, hvordan det foregår. Så fidelity, det her det skal være igen meget, meget realistisk, både for devicet, der skal være endeligt, men så sandelig også for brugssituationen. Så I så den her simulerede hospitalstue, hvor de jo har mulighed for at gå ind og sige, at hey, forresten der kommer larm her, det vil sige, de har så lavet et eller andet specielt device, hvor de kan begynde at trykke på værdierne, så vi pludselig kan få et alarm. I en seng, hvor der ligger en dukke, hvor der ligger en skærm, hvor der ligger de stationer rundt om, hvor kunne hjælpe mig, såvel intervieweren som den transkribent, som står et eller andet sted derovre, der lige har kitler og helt lortet på. Altså sådan, det hele på en eller anden måde ligner lidt den rigtige verden. Altså der er gjort meget for, at det bliver et rimelig repræsentativt miljø, vi er i. Det kan godt være, at vi er ude og lave klinisk usability-studie efterfølgende. Det kan godt blive nødvendigt. Altså, at vi siger, at vi er ikke sikre på, at vi har fået alt den viden, vi overhovedet kan gennem det her. Vi er nødt til at kigge på det praktisk bagefter også. Det kan ske. Igen. Det, der handler om, det er at sætte brugsscenarier op. Hvis det var for eksempel digitalt termometer, så kunne man overveje, at den brugsstation, jeg har fokus på, det skal være en voksen med feber over 40 grader døse. Det kan jo være, at jeg kan give dem en eller anden form for medicin, eller det kan være, at jeg kan give dem noget alkohol, og give dem lidt mental konfusion på den front, og sige, hey, kan vi stadig bruge det her? De skal ikke sidde, der skal være lavet lys, men en tilgivet, det skal være tændt, og vi kan starte den der, og telefonen den skal ringe, og så skal vi arbejde med det. Så ligesom sørge for os, at det her det bliver noget, der ligner hverdagen. Kriterierne kan være objektive, hvad skal man sige, at alle trænede brugere skal kunne udføre en defibrillation uden brugsfejl, der ville føre til skade eller give nok til risiko for skade. Det er den her bedre måde at forsvare på, i stedet for at sige, at 95% af brugerne skal kunne bruge det korrekt. Vi kan også godt blive subjektive. Det handler primært om IFU'en, men det er også forpligtet til at kigge på. Altså det vil sige, jeres brugsmanual, jeres træningsmateriale, jeres labels, kan folk læse og forstå dem. Og i det her tilfælde, der er man som sagt, at 95% af brugerne, de skal give IFU'en en rating på 3 eller mere på en 5-punkts skala i forhold til brugbarheden af institutionerne. Så har jeg testet jeres institutioner og sagt, hey, så mange procent af brugerne har gjort det. Der kan du så godt bruge procent. Der er ingen, der slår folk i, har været inde og læse en manual, og så ikke forstå den eller ej. Det vigtige i første omgang, det er at have fundet en ny brugsfejl. Hvis I har det, så er det tilbage til start. Så er det paragraf 5,
hele møllen faktisk i usability om igen. Hvis I ikke har fundet nogen glimrende, så handler om, at I skal argumentere for os agtigt, hvad det er praktisk muligt at gøre det her bedre. Hvis det er, så skal I starte på 5-6, hvor I prøver at gøre lidt om jeres design. Der har I allerede lavet alt det nysarbejde som sådan på forhånd, men så starter vi forfra der. Hvis det er ikke rigtig muligt, så skal vi bare dokumentere, hvorfor I ikke rigtig kan gøre det bedre. I skal analysere data til at bedømme visualrisikoen og evaluere, om den stadigvæk står målet med benefit. Så er vi ved at være der. Så lige et punkt. Etisk godkendelse. Jeg har tyvstjålet den her fra Nyhedsindustrien, som egentlig har, hvad skal man sige, den her aldeles glimrende med lange, lange, lange liste liggende. Det eneste, jeg har imod den, det er, at der står etisk komité. Men læg lige mærke til, at der står komité. En standardfejl til eksamen, det er, at de begynder at påstå, at etisk råd, de er involveret i godkendelsen af device og andet. Det er de ikke. Etisk råd er den, der siger, om vi skal have abort, eller om vi skal have fosterdiagnostik, eller de der sådan lidt mere, hvad skal man sige, politiske spørgsmål indover etisk komité, eller videnskabsetisk komité, som de rettelig hedder. Det er dem, der giver tilladelse til, at de vil lave forsøg med mennesker. Deres primære opgave, det er at sikre, at folk de ved, hvad de går ind til. Det vil sige, at de skal have det materiale, de giver dem i hænderne, de skal være sikre på, at de har procedurer i stand til at lave det flere samtykke osv. Så hvis I går ind og laver de der meget tidlige prototyper, der vil I som regel ikke skulle gennem nogen heller ikke videnskab, hvis I kommenterer. Men så kan vi komme ned og komme lidt nærmere, så vi nærmer os noget klinisk pre-evaluering. Vi nærmer os et eller andet form for, hvor vi er henne og har sagt, at det her det er altså som på vej til at blive et produkt. Jamen, der kan det godt være, at hvad skal man sige, vi ikke har nogen patientevaluering, så behøver vi ikke gøre noget. Men det kunne også godt være, at vi skal til at fat på nogle patienter, der faktisk skal til at gøre ting, så skal vi lige finde videnskab til at kunne se. Når vi begynder at komme ned i test og validering, hvor det er vores endelige produkt, jo, der skal vi have fat på dem. Når det er den kliniske afprøvning, hvis vi skal så føre sådan en, før vi laver C-mærken, igen husk, har vi et C-mærket produkt, så er det videnskab til komité, fordi alle forsøg skal igennem videnskab til komité. Hvis det er ikke C-mærket produkt, I stadig gerne vil være godkendt, så er I også nødt til at lave forsøg med dem, ellers kan I ikke blive godkendt. Men så skal I huske, at lægen vil styrelse mere over os. Så kommer vi hernede af, hvor, hvad skal man sige, hvis I vil lave nogle kliniske afprøvning efter C-mærken, det kan jo være nødvendigt at vende tilbage til tegnebrættet, hvis I opdager nogle nye problemer, I ikke havde troet, der var derude af, eller hvad ved jeg. Så skal vi have fat på begge to. Hvis det er videreudvikling af et markedsført produkt, hvor vi pludselig bliver kommenteret og sagt, hey, det her produkt, der egentlig er vejens netbrug, det kan vi også godt bruge i skulderen, så kan vi også godt vende os til et nyt forsøg, og så kører vi begge to igen. Eksempel her med et informationssæt som det her. Typisk igen kører vi i USA. Altid i USA. Fordi igen, USA anerkender ikke usability test foretaget i Europa. Europa anerkender usability-test foretaget i USA, så det er fuldstændig fucking åndssvagt at gennemføre nogen mest andre steder end i USA. Her har vi igen noget, der ligner det, I så i videoen. Et eller andet simulationscenter, der ligner fucking hospital. Så igen, det ligner jeres slutmiljø rimelig godt. New York er meget velanset i det her, fordi alle kan flyve til New York, ligegyldigt hvor fanden vi er i verden. Så typisk vil vi jo gerne have folk fra forskellige verdensdele til at deltage. Så det er godt at vælge et eller andet hop, hvor det er nemt at komme til. Deltagere, det skal være almindelige brugere, det skal også være sundhedsprofessionelle. Gruppe og samstørrelse. I det tilfælde har man tre grupper. Vi skal have 15 deltagere hver, så har jeg typisk set det. Rekruttering, det går I et eller andet sted fra. Arkitektkriterier, 95% i det her tilfælde, de skal kunne gøre det. Så nu har jeg taget det med, fordi det er en, der brugte derude af som sådan. Igen, man er altså ved at forlade dem der med 95% skal kunne gøre de her ting. Fordi igen, de tillader 5% mod dræbe patienter, det må de. Det vil være dårlig usability. Så det er bedre at lave den anderledes. Men i hvert fald, det her er allerede 95% trænet almindelige brugere, skal være i stand til at opsætte, forberede, aftage, genprocesse og fjerne informationssættet med minimum 24 timer mellem træning og afprøvning. Så der har man taget igen hensyn til tiden fra ESB. Ja. Når du skal være sundhedsprofessionel, så flyver nogen ind fra andre lande ja. Også. Altså, jeg tænker bare på uddannelse, som vi får hen og flere sygeplejersker varierer jo også fra land til land. Så hvad vil man gøre der? Vil man bare sige, tager udgangspunkt i den amerikanske uddannelse som sygeplejerske, eller hvad gør man der? Man kan vel ikke gå ind for alle lande, men kan... Nej, det kan du ikke, men du er forpligtet til at få 15 ind, og der vil du så gå ind og lave de her sektioner. Vi havde Parkinson lige før, hvor vi sagde, hey, vi har nogen, der skal have under et års erfaring, vi har nogen, der skal have mere erfaring. Men så ville du simpelthen flyve ind fra... Du ville flyve nogen ind fra en bred, divers gruppe. Altså Europa er ude og sagde, det ville måske ligne ja. Så meget, så man tænker, okay, det var måske mere Asien, det var måske mere
Afrika, det var måske, hvis det var udstyr, der skulle sælges og bruges der, at vi også tænker fint, vi skal også lige have fat på selv, for at folk måske har en anden uddannelse, eller en anden kultur, eller en anden forståelse. Ja. Godt. Glimrende. Vi har faktisk tid til at gennemføre den for en gang skyld, det er godt. Det her device har I tidligere set, det er det her vacuum behandlingssystem, som er beregnet til at komme rundt om et sår, og så kan vi suge luften ud, og det vil sige, at vi får et undertryk på såret, og det hjælper simpelthen til at hele bedre og hurtigere. Det er et firma, der hedder VAC, som har lavet det her udstyr, og det her, det er, ikke engang tænkt, det er deres skærm, som den så ud, som den så ud, hint, for år tilbage. De har senere hen fået priser for deres usability-design, så de er forhåbentlig blevet klogere end det her, men det der er jeres opgave nu her, det er at prøve at gennemanalysere lidt, hvad problemer, hvilke problemer der ligger i det her. Grundlæggende set, det her er startskærmen, vi mødte af. Der er to muligheder. Vi går ned i utility-menuen, den kigger vi ikke på her. Vi kigger på terapidelen. I trykker på terapi, så kommer den her skærm fra. Der kan I så vælge, om den skal køre kontinuerligt eller den skal køre i mønster. I kan vælge intensiteten, hvor meget lidt den skal have. I kan tænde og slukke for den. I kan skrue op ned for trykket. Og trykket er en parameter. Der er også en intensitetsparameter. Jeg ved ikke så meget om devicet. Det er, men der er to parametre, vi justerer på. Så der er også en intensitet, hvor vi siger, hvor meget eller hvor lidt intens vi kører med. Når den er continuous, hvis vi kommer ind til midten, så skal vi have sagt, hvor lang tid skal jeg tænde, og hvor lang tid skal jeg slukke. Derudover så er der et par andre opgaver, men dem har jeg lagt ud på Blackboard. Så det der egentlig er delen nu her, det er, jeg ved ikke hvad jeg skruber som sådan, det er bare en opgave, så sæt jer ned, hvor jeg nu sidder ved sidemanden, skorstrej 3 mand, og kig de opgaver igennem, og så tager jeg en opsummering om 25 minutter, om 20 minutter i, og siger, hvad har I fundet af problemer derinde af. Og der skal I bruge nogle af de her problem types, og hvad er det for problemer I finder, og hvad kan være op og ned på det her, så prøv at evaluere den her usability design, prøv at finde de mange problemer, der er med det her design, som kommer derinde af. Okay, lad os prøve at se på det. Først så skal I sætte trykket. Er der nogen problemer med det? Det var den første opgave. Ja. Som sådan, så er det sådan nogenlunde til at sætte trykket, det er ikke. Altså alt det der med rækkefølge, det er brutalt. Det tror jeg ikke, hvor der er nogen chance for det. Altså meget der er lidt nogen enighed om trykket. Ja. Er der andre problemer i forhold til selv trykket? Ja. Nej, men når den Jeg vil heller ikke vide, om man skal trykke op eller ned for at øge det, fordi problemet er, at det er negativt. Så skal man trykke ned for at gøre det mindre, eller skal man trykke op for at gøre det mindre, eller hvilken vej skal man trykke, det ved jeg heller ikke. Det var det samme. Det var det samme, ja. Godt, så jeg køber, og jeg siger, der er ingen enhed på her. Jeg ved ikke, hvilken vej jeg skal trykke på, og der kan være nogle problemer med at sige, hvilken rækkefølge, fordi det skal fanden gøres på en måde der, og det kan godt være lidt skjult som sådan. Så kommer vi til næste. Terapityppe. Der skulle I sætte den til intermittent. Er der nogle problemer i den kontekst? Ja. Jeg tænker, når man får at vide, at det skal være intermittent, så ved man nok godt, så skal jeg nok trykke på den, så der er der. Men altså, ellers er det jo ikke tydeligt at se, at det er terapityper. Nej, det køber jeg. Ja. Vi snakker også lidt om, at når man kan se det hele ude i den der terapi, så føler man lidt, at man skal ind på balsam og indstille noget, så det er svært at vide, at når man skal vælge terapityppen, at det så lige præcis er den der, man kan skal ind på. Det er også meget særligt de her on- og off-minutter, så det er bare ulogisk at trykke exit bagefter. Så det er så, at man ikke glemmer det, man har lavet. Ja. Jeg vil sige, det er et uheldigt navnevalg der, ja. Men jeg køber altså hovedproblemet her, det er jo på en eller anden måde, der er fire knapper, og de ligner fandme hinanden på. Og de der to, det er jo så, hvad skal man sige, egentlig radio button sagt, at jeg kan vælge den ene, eller jeg kan vælge den anden. Nogen har hørt også, at jeg trykker på den, mens jeg har den der intensity, den gælder også med begge to, så det er sådan et fandme ikke særligt visuelt, i hvert fald intuitivt, at de to har noget med hinanden at gøre, men resten har ikke. Godt.
Så skulle vi have sat intensiteten. Det er vel lidt det samme, tænker jeg, umiddelbart, eller hvad, eller er der nogen, der har andre problemer lige med den? Ja, vi snakkede også om det der med intensiteten. Altså, kommer ja. Du helt tilbage, eller kommer du helt ved at brænde, ja. Eller din ting gennem, så måske ja. Så kan man starte med en lavmefart, eller... Jamen også, men det er mere sådan generelt, men det der med, at det skal følge den der rækkefølge, og at det... Det er der intet landsport. Nej, overhovedet ikke. Det er helt og så snakker vi også om det der med, at det var måske meget fint, hvis det mere sådan fremgik udefra på sådan den der basis der, at man har været inde og indstille det. Ja, altså alle sammen på en eller anden måde vil man kunne se fremgang i forhold til det overordnede mål. Altså det er den, du indgår også antipat. Der er fire trin her, jeg skal sætte. Hvor er jeg henne i den proces? Ved jeg simpelthen ikke. Og hvad jeg har sat og alt det der, så vil jeg kunne se om jeg har gjort det korrekt. Og jeg vil da sige, som I siger, tryk på exit. Det vil jeg sgu også være lidt nervøs ved. Og så kommer den sidste, som var min absolut, da jeg gennemførte øvelsen i sin tid, største overraskelse overhovedet, fordi nu bliver jeg bedt om, at I skal switch on lock screen. Og hvordan tror I, gør det? Switch on kan jeg måske godt klare. Ja. Altså, den nederste linje dernede, ikke også? Ja. Der er sådan lidt, der er spørgsmålstegn, så jeg tænker, hvis jeg trykker på den, så er det hjælp. Ja. Hele midtersektionen er det. Det er en, der bare viser mig ting, så det er sådan noget inaktivt, hvor jeg ikke kan noget. Og så skal jeg jo, jeg skal faktisk få ideen, fordi at jeg skal jo allerede der have ideen, at jeg godt kan trykke på noget af den nederste del. Ja. Og ansynligt, så kan du trykke på den. Ja. Men det er jo fandme kun, da jeg fik den opgave der, jeg opdagede, at det må være en trykknap. Det må være en trykknap, for det er den eneste fucking mulighed for at låse noget som helst. Det må være den. Og man kan sige, herover der er den markeret, som i hvert fald noget, der ligner en knap, men det er jo fandme bare en lås. Altså, det er det grotesk. Der var også, den glemte jeg lige før, intermittent. Det her er fra softwareskærmen. Så hvis I går ind på intermittent, tryk. Hvorfor står der så continuous på alle skærmene? Og det gør det faktisk, fordi man skal optrykke på on, før den så bliver sat til intermittent. Fordi det der, det er, hvad den gør. Og I har ikke sat den i gang endnu, så den switcher faktisk ikke dernede, før jeg faktisk trykker på den. Den bliver jeg fandme også gået ind i panik over, hvis jeg står der og siger, det var det her, hvad der. Godt. Så det er et eksempel på, hvordan man ikke skulle gøre det, men man kan sige, allerede der kan jeg få meget ud af med jeres nuværende erfaring, i hvert fald bare at kigge nogle tanker igennem. Og jeg tænker, at der er siddet en designer og signet det her og tænkt, det her det er sgu da nemt, det her det er lige til, det her det er intuitivt, det er indlysende. Okay. Købt. Der er siddet en ingeniør og designet det her, men i hvert fald vedkommende har ikke, jeg tror, jeg har været i tvivl om, at det her det kunne sagtens forstås, for det ville han da kunne forstå. Hun kunne forstå, alt det nu er. Så noget af det, der også er mit takeaway til det her, det er, at lav noget design, så smag det lige hænderne på naboen. Altså, forstår du overhovedet, hvad der er op og ned på det? Og så bare det husk på, at naboen i det her setting er ikke en repræsentativ bruger. Så på et eller andet tidspunkt skal jeg snakke med nogen, der fandme ingenting ved, og prøve at se, vil de kunne forstå, hvad de skal på det her design. Godt. Glemmerne. Jamen, på en halv time, så har jeg allerede gjort det meget bedre. Næste gang, så bliver det software. Og det bliver lagt på lektionsplanen i dag. Så på mandag, der bliver det software, I skal kigge på. Tak for nu.